Den dansk-tyske innovationspris 2014. Supportere, sponsorer og virksomheder fortæller, hvorfor den er så vigtig for vores region. Seit über 250 Jahren sind wir hier ansässig, in der Grenzregion zwischen Deutschland und Dänemark. Auch in einem so alten Unternehmen muss man sich ständig neu erfinden, man muss ständig innovativ sein, man muss neue Dinge anpacken und greifen, wozu ich jeden nur ermuntern kann, wenn er langfristig plant und denkt. Und ich kann Sie nur ermuntern, das Gleiche zu tun und von hier aus erfolgreich in die Welt zu gehen. Vi er et ungt firma. Vi er grundlagt i 2005 med et innovativt produkt, som skal gå ud og revolutionere markedet inden for robotteknologi. Små, fleksible robotter, som er lette at installere, lette at programmere, der vi selv producerer og selv programmerer og udvikler softwaren til vores produkt. Så meget stort, innovativt firma og kæmpe vækstpotentiale. Det er lykkedes for os at komme ud på det store eksportmarked, og det kan også lykkes for jer. 150 Jahre nach dem Deutsch-Dänischen Krieg blickt die Region nach vorne. Wir liegen an der Schnittstelle zwischen zwei der reichsten und stärksten Volkswirtschaften der Welt und wir wollen mit dem Deutsch-Dänischen Innovationspreis gute Ideen auszeichnen. Machen Sie mit beim Innovationspreis, zeigen Sie Ihre deutsch-dänische Innovation. Wir freuen uns drauf. Det er med stor glæde, at Bind Mads Clausen Fonden har mulighed for at understøtte den uddeling af dansk-tyske innovationspris. Det er vigtigt, at vi får mange deltagere med, fordi innovation i regionen er et meget vigtigt emne. Det er måden, vi skaber vækst og dynamik, og det er jeg sikker på, at med jeres deltagelse, så kan vi igen finde nogle rigtig interessante virksomheder, som kan gå i den retning. Så deltage i uddelingen af den dansk-tyske innovationspris, det er en unik mulighed for at gøre opmærksom på sig selv. Vi vil gerne lade os begejstre af dine idéer. Vi leder efter innovative idéer og iværksætter med grænseoverskridende kompetencer. Send en ansøgning med din idé til den dansk-tyske innovationspris 2014. Alle informationer finder du på www.dybel2014.dk.